I denne video vil jeg blande forskellige stoffer med hinanden for at se, hvordan de blandes. Vi starter med vand og olie. Vi har her vores glas, og nu hælder vi først vand og så olie op i. Vi kan også prøve at røre lidt rundt. Som vi kan se, ligger olien så bare i vandet. Ligegyldigt hvor meget jeg rører rundt i det, blandes det ikke. Dette skyldes, at vand er polære molekyler, altså fra den hydrofile gruppe, og at olie er fra den upolære, eller har upolære molekyler, som er fra den hydrofobe gruppe. I er det altså sådan, at tingene kun blander sig med de ting, der ligner sig selv. Og når man er for de her henholdsvis hydrofile og hydrofobe grupper, så kan man altså ikke blande sig. Det ser vi her. Nu går vi videre til vand og salt. Rørt noget tid, og det kan være lidt svært at se, men meget af vores salt hernede er altså blevet opløst, og vandet har også fået en lidt mere hvid farve på en måde. Og det skyldes altså, at både vandmolekyler og natriumklorid, det er begge to polære, og derfor kan de altså blandes og blive til sådan en opløselig væske her. Nu går vi altså videre til den aller sidste, og det er olie og salt. Så nu hælder vi det her. Vores natriumklorid. Og som vi kan se, så er det altså ikke ligesom herover, hvor man knap nok kan se saltet længere. Faktisk så kan man slet ikke se det. Det ligner der bare ren vand i. Men det er altså blevet opløst herover, da det er polært, altså opløser hinanden i en kemisk proces. Men her, der har vi altså noget lidt mere ligesom vores vand og olie herover, der ikke er helt enige om hvad der skal ske. Og det er altså glimrende eksempler på polære og upolære. Så nærmere på alle vores elementer, og jeg tænker, at vi starter med vores vandmolekylestruktur her. Og det vi altså ser, det er en kovalent binding, fordi at det er også kaldet en elektronparbinding, men det består simpelthen af, at vi har ikke metalatomer, der ligesom deler det samme elektronpar, for at ligesom opnå den her ædelgasstruktur. Så vi kan altså se, at vi har 2 hydrogener, der deler en oxygen. Og videre så ser vi altså her en ionforbindelse. Det kan vi blandt andet se og læse os til, fordi der står krystalstruktur, og vi kan ligesom se måden de positive og negative atomer her sidder sammen, eller ioner her, sidder sammen. Så vi kan se vores klorid og vores natrium, som så bliver til natriumklorid heroppe, men altså den her meget stærke struktur, der gør det til salt i fast. Vi skynder os at kigge på vores madolie her, hvor vi med det samme kan se, at vi er ude i lidt det samme igen i forhold til en kovalent binding, da vi altså har 2 om hver her, kan man. Så skal vi altså lige nå at få kigget på den her bindingstyper, og vi kan så se her vores elektronegativitetsforskel med nogle forskellige værdier her. Og det viser altså, at for at forstå det andet her lidt bedre, at hvis vi har en værdi, der er det samme som 0, så har vi altså en ren elektronparbinding, og det gør den så til upolær. Hvis vi har mellem 0 og 0,5, så har vi altså en elektronparbinding, altså bare en elektronparbinding, som er upolær, i en molekyleforbindelse. Og hvis vi altså har mellem 0,5 og
2, så har vi en polær elektronpåbinding, som gør den polær. Og til sidst, hvis den er over 2, så har vi altså det her, når vi finder vores ionbinding og ionforbindelser. Mange tak for at se med.